What's up, venner? Her har jeg tre øvelser til jer til at aktivere jeres bryst bedre, når I skal træne det. Så hvis du har svært ved at få kontakt til brystet, så se de her tre øvelser. Lav dem, inden du skal træne bryst. Og så lover jeg, så får du en kanon brysttræning. Alle dine problemer i verden vil være løst, når du laver de her tre øvelser. Se med. Så den første øvelse, meget, meget simpel. Der laver vi noget, der hedder sådan nogle isometriske hold. Altså hvor vi bare bruger vores egen kropsvægt til at holde og til at få en kontakt med brystet. Vi starter med vores højre arm. Vi vil gerne skabe kontakt i den højre side af brystet. Så vi strækker vores arm ud. Så tager vi den venstre arm. Går lidt kortere her. Og ligesom holder igen. Så jeg bruger min venstre arm til at holde igen. Og jeg bruger min højre arm på at presse over her. Jeg tænker, jeg vil gerne presse min højre arm herover, men jeg holder igen med den venstre. Simpelthen bare stå med strækt arm. Og så ligesom trykke igen. Når jeg trykker igen, så spænder mit bryst herinde rigtig, rigtig hårdt. Fordi armen vil gerne derover. Og jeg holder igen det her. Og allerede nu, så er der sindssygt tryk på. Så jeg trykker imod alt, hvad jeg kan. Og så giver jeg slip. Og I kan mærke et virkelig hårdt tryk der, okay? Tre gange på den venstre, tre gange på den højre. 10 sekunder i gangen. Kunne mærke et virkelig hårdt tryk i brystkassen, okay? Så det var første øvelse. Vi tager en let vægtskive der, og det er bare på 5 kilo. Det er, hvad jeg anbefaler, I tager. Så holder I med hænderne helt flade på vægtskiven her. Tag den ud foran jeres bryst. Tryk jeres hænder ind mod hinanden her. Allerede der spænder jeg rigtig hårdt i brystet. Det vi så gør nu, det er, mens vi trykker hænderne sammen, så trykker vi den ud af. Mens vi trykker sammen alt, hvad I kan. Der er en vanvittig god kontakt til brystet lige nu. Jeg trykker virkelig hårdt. Når jeg har gjort det nogle gange, så kan I gøre det samme igen, hvor I bare trykker en lille smule opad. Og I vil kunne mærke, at det øvre bryst, der bliver vi aktiveret her. Tryk hænderne sammen, mens I trykker dem ud af. Og så kører 10 gange frem og tilbage. Jeg har så rigtig godt tryk i brystet allerede lige nu. Og jeg har ikke gjort noget som helst andet, end det I lige har set på videoen. Så jeg lover, at det kommer til at virke det her. Okay, venner. Sidste øvelse her til at aktivere brystet med. Laver vi bænkpressen. Den er lidt mærkelig, men giv det skud, fordi den fungerer rigtig, rigtig godt. Især som sidste øvelse i den her rotation. Jeg ligger på bænkpressen. Jeg starter med mine hænder meget, meget, meget bredt. Og så det, jeg gør, det er faktisk, jeg kravler bare mine hænder indad mod hinanden, mens jeg drejer stangen. Så bitte små roteringer med hænderne, hvor I hele tiden spænder jeres brystkasse, indtil jeres hænder er næsten samlet. Når jeres hænder er næsten samlet, så holder I dem bare der, og så prøver I at trykke jeres hænder ind mod hinanden, uden de rent faktisk flytter sig. Og så når I kommer hertil, så trykker I bare hænderne ind mod hinanden, alt hvad I kan. Okay. Hør ikke til mere end 5 minutter, I kan lave det, i stedet for at lave opvarmning på løbebånd eller et eller andet. I vil få meget bedre brysttræninger. Måske så går der 5% af styrken lige i starten, det gør ingenting. Fordi så snart I lærer at bruge jeres bryst ordentligt i øvelserne her, så vil vi opbygge jeres brystkasse meget, meget hurtigt og gøre den meget, meget stærkere. Og så vil I stige vægt også. Tag en ven, som har brug for de her råd, og så skriv ned i kommentarfeltet, hvilke af de her øvelser, I synes fungerer bedst for jer. Så kan vi andre også læse det, og se jeres erfaringer, så kan vi dele det med hinanden på den måde. Så det er det. Tak fordi I kigger med.